Politiet har nemlig for første gang fået en graffitimaler dømt for andre forhold end dem, han selv har erkendt. Metoden hedder fotoregistrering på computer af tegningerne og de krusedulleagtige tags. Ved det her billede, vi ser her, der har vi været inde og trække den detalje, som kan ses inde i det er i billedet ind. Den har vi trukket op her og forstørret, så vi kan se, hvad der står. Det, som er skrevet her på den firkant her, det har vi også forstørret, så man har haft mulighed for at se i detaljer, hvad der egentlig står. Og så sammenligne det med andre steder? Og så sammenligne det med andre steder, ja. På den måde fik anklageren sandsynliggjort for retten, at den dømte har været både i Aalborg, Viborg, Silkeborg, Randers og København for at male. Han er kendt i 11 malerier, men blev dømt for 29. I og med, at det har været så illustrativt i retten, at man kunne se, hvor meget det lignede, fordi man satte billeder op over for hinanden, fordi vi kunne sammenligne på den måde, så tror jeg egentlig, at det i den konkrete sag har ført til, at det har været nemmere at dømme. Den strenge straf på 6 måneders fængsel, de 3 måneder dog betinget, får sammen med den nye retspraksis betydning for graffitimalere over hele landet. Både Københavns Kommune, Københavns Politi og DSB har nemlig i flere år registreret i alt 23.000 graffitifotos. Vi tager billeder, inden vi fjerner tagsene, så vi har bevismateriale og kan gemme det til senere, hvis vedkommende, der har skrevet dem, bliver taget af politiet. Der ligger mange billeder nu af tags, som er taget, hvor vi ved nøjagtigt, hvornår de er taget, hvad er erstatningskravet på det, og så ligger der sådan set bare og venter til det øjeblik, hvor der er en, som bliver taget på færre gerning. De er i topform.